Niklas, en omgang spænding her før vinterpausen. Hvordan er det? Det er meget sjovt at, prøve noget andet, end at bare løbe rundt ude på fodboldbanen. Det jeg havde nok ikke forventet, det var så hårdt, eftersom sæsonen er slut, men det var nu dejligt at få pulsen helt op. Og der er jo blevet lavet det her samarbejde med Fysio Danmark og Fysiocenteret her i Roskilde, som betyder, at I skal komme til at bruge noget mere tid herude, også i opstarten. Hvordan tror du, det bliver? Jeg tror, det bliver ekstremt fedt. Der er mange faciliteter herude, som kan gøre gavn for os. Der er lidt flere ting her, end der er i klubben. Så jeg tror, det bliver rigtig positivt at kunne komme herud og smøre igennem. Valdo, I har sendt spillertruppen i fitnesscenter i dag for at lave noget spænding. Hvordan kan det være så tæt på vinterpausen? Jamen, i dag handlede det primært om, at spillerne lige skulle se, hvad det her fysiocenter her i Roskilde er for noget, og også lige opleve, hvad spænding er til dem, der ikke har prøvet det før. Så det var egentlig mest som en station, hvor de lige skulle lære det at kende, og så planen ligesom det skal bruges i opstarten til næste år. Ja, klubben har jo lavet det her samarbejde med Fysiocenteret og Fysio Danmark. Hvad er det, du tror, der kommer til at ændre sig? Det er jo både ungdom og seniortruppen, der har fået glæde af det. Jamen, for mit eget vedkommende kan jeg i hvert fald sige, at for førsteholdstruppen, der kommer det til at ændre det, at jeg får noget mere sparring med nogen, der har lidt mere erfaring med nogle andre områder, end jeg lige har. Og på den måde får vi noget mere ekspertise ind omkring eventuelle skader i førsteholdstruppen. Og derudover, jamen, så har de nogle faciliteter, som vi rigtig godt kan bruge, blandt andet det her spinning. Og også nogle styrketræningsfaciliteter og en holdsal, som er fantastisk at udnytte, og det ser jeg meget frem til. Du nævner selv opstarten. Hvad er det, der skal laves ud over noget spænding? Jamen, der skal laves noget styrketræning simpelthen for at gøre spillerne klar til den sæson, de skal i gang med efter jul, hvor de skal være stærke i deres benmuskulatur, og på den måde kan vi undgå, at de får mange muskelskader. Og det skal vi bruge opstarten på til at gøre dem stærke og også arbejde med deres kondition, så de er klar til de udfordringer, der kommer i sæsonen.